Hvilke små ting tror I faktisk gør den største forskel for dem, som har været hos jer? Jeg tror, at det handler om, at de føler sig som en del af fællesskabet. At de føler sig set og hørt og ikke udnyttet som den gratis ressource, de jo meget hurtigt kan komme til at blive. Og jeg tror, at det her med, at de kommer med, altså de bliver kommet under vingen, og så følger de ellers med i vores dagligdag. Og at de også får noget ansvar. At de får, det er vigtigt for os, at de jo, selvfølgelig skal vi sørge for en god onboarding, men vi skal også sørge for, at de både skaber værdi, og det er en gensidig værdi, det er en værdi for os, i form af, at der bliver løst nogle arbejdsopgaver, men også at de føler, at de får værdi for dem selv, og at de har et formål med deres praktik eller elevplads. Det handler jo om, at man har et formål, når man er på arbejde, og hvis man ikke har det, så bliver det en dårlig oplevelse, så bliver man demotiveret, og man bliver måske mere indelukket, og det reagerer vi også på. Hvis der er noget, så er vi der med det samme for at følge op på, hvad kan vi justere ind? Hvad kan vi gøre for, at du finder fornyet arbejdsglæde? Vi er ofte i rigtig meget dialog med praktikanterne og eleverne i forhold både til deres læringsmål. Der er jo nogle regler, de ligesom skal leve op til, nogle krav. Men også deres egen forventning. Hvad er det, de gerne vil have ud af det? Hvorfor er de her hos os? Hvad er det, de savner? Hvad er det, de gerne vil udvikle sig på? Og så gør vi alt, hvad vi kan for at understøtte den udvikling, uanset om det er den faglige udvikling, eller om det er den personlige udvikling. Så jeg tror, at i bund og grund handler det om at se mennesket, se individet, og ikke bare ressourcen. Er I så alle sammen lige gode til at læse, se individet, eller altså hvem følger op med? Er det bodyen, eller er det dig som HR-person, eller hvordan gør I det sådan helt praktisk? Altså, det er klart, at i dagligdagen vil det være den body, man ligesom er koblet op på, som jo ser, altså man begynder jo langsomt at kende hinanden og lure hinanden an. Så vi er meget afhængige af, at bodyen er opmærksom på. Nu kan jeg mærke, at nu er der et eller andet her, eller de kan mærke, at det her, det er bare fedt, det skal vi have nøset noget mere, ikke? Men så ellers så holder vi ugentligt, afhængig af hvor længe de er her, ugentligt eller hver 14. dag holder vi sådan et lille statusmøde, hvor vi spørger ind til, hvordan går det? Hvad kan vi gøre bedre? Er der en retning, du gerne vil arbejde mere på? Er der noget, vi skal være opmærksom på? Så vi forsøger at tage hensyn til både praktikanten og eleven, men selvfølgelig inden for rimelighedens grænser. Vi er her for at tjene penge. Men vi sørger hele tiden for at tjekke ind med hinanden. Og det gør vi uanset om det er en elev, eller om det er en ny medarbejder, eller almindelig medarbejder. Vi sørger for hele tiden at tjekke ind med hinanden, og sørge for, at vi er på rette vej. Og at reagere, hvis der er noget, der virker lidt off.